Lige om lidt, så er det H.C. Andersen Festival. Er du til god mad, er du til eventyr, så kan det ikke gå galt. Jeg er med her i Smagsrig sammen med Mette Martinussen, hvor eventyrene bliver fortolket, og vi kommer rundt i hele byen. Og det er et arrangement, der kommer til at overgå alle arrangementer i den her festival. Glæd jer.